Hvor er de søde. Ja. Jamen du gode. Jamen det er sgu da helt vildt. Er den virkelig for gammel nu, Susanne? Den blev jo også der, de Ja. Nej, hun... Ja. Det var anden gang. Ja, det går sgu da ikke. De havde også fået udtalt sig om, at der var ikke nogen chance for, at det skulle ske anden gang. Kom, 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 kom. Så skulle de fandme betale mig. Og så gjorde det. Kom, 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 kom. Lad os tage nogle bøger til dig. Kom, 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 kom. Du kan, altså den der med Mads, det er lige noget for dig. Den kan du beholde. Den anden, det kan du så spørge Jørgen. Kom, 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 kom. Ja, kom så. Ja, kom så. Skal vi se her fra søkort her. Ja. Ja, kom så. Ja, kom så. Vi skal kopiere flere. Nej, det er nok for dem. Vi tager dem. Ja, vi har kun et. Ja, kom så. Ja, vi tager det. Tak. Jeg glemte at sige til dig, Lars, at på alt stenrev, der kan du se, hvordan de har bygget op dernede. Nå, for søren. Ja, det kan jeg godt love, der er hele Målevitten, men det har de også set, at Finn Andersen har set den. Jeg tænkte på det gamle stenrev, de lavede her. Det er der vist noget væk. Det er sunket ned. Det er der ingen, der snakker om. Nej, det er sunket sammen, det går ned i bløden. Og det duede ikke.